Yes. God eftermiddag. Nu har jeg lige skulle tænde lidt lys. Jeg har spist chips. Den er lidt over halv tre. Lad os fylde noget mere i. Så, må du være med at købe sådan noget, fordi min, det er belastet med en af tænder. Og det når jeg har skadet tænder, så jeg kan ikke gå og knaske på alt muligt i flere timer hver dag. Tykker sådan at spise rigtig meget rugbrød. Brug mine tænder til at tykke mad og rugbrød. Så jeg synes, det var meget sjovt at købe sådan noget. Det er tyske salgstænger sådan noget. Også man kan få sådan nogle store nu. De laver sådan nogle store nu. De laver alle mulige sjove ting i Tyskland. De er altså også god skænke. De laver alle mulige gode pølser og sådan noget skænke. Det her, det var noget tysk. Hvor har jeg lagt den hen nu? Der ligger der. Det er sådan noget tysk skænke, jeg købte lige i går. Jeg skal så ikke ligge der. Jeg skal ligge herinde. Nej, Tyskland laver alt muligt gode kager og brød og skinke og pølser. Så er der lige til lidt mere. Nå, de skær. Skæv ned i en større tandkummer, når mange knækket tænder. Så har man sådan noget bart og tandkød. Også det, som man kalder tandgummer. Det stikker. Stikker ned i en sådan noget hårdt noget. Det stikker jo ned i tandkød. Når man tykker, det er jo spidst. Spidst og hårdt og sådan. Men jeg vil lige uploade det her. Så vil jeg gå i seng igen og sådan noget. Lige tage et glas cola, glemte jeg. Eller vand og sådan noget. Må pakke videre i morgen. Det er en god idé at putte de tunge ting ned i bunden. Putter det der, skal ned i bunden. Og så det der, så sådan nogle plastik ting ovenpå. Så, men så er der så heller ikke flere kasser, som jeg lige kan købe lidt, som jeg har tænkt mig om. Hvordan vi tryller en kasse frem næste gang. Men så skal de jo hen i nogle store plastikposer. Så man ikke lige helt huske hvad der er alle. Jeg tror ikke der er nogle kasser med tøj med. Nej, det var en stor kasse. Var der sådan nogle den der er bare sådan nogle campingting i, men der er tungt en kasse. Så jeg kan ikke løfte den ned nu. Så de er også alt for store, de der store, helt store flyttekasser er også alt for store til at fylde op, fordi jeg kan ikke løfte dem. Jeg kan ikke løfte sådan nogle kæmpe kasser, fordi der er for bedre, så det vejer jo 20-30 kilo og sådan. Så det er lidt bare putt op. Sådan noget, der vejer ikke plastik ting i, sådan noget, der ikke vejer noget der. Så nu vil jeg gå i seng igen.